Anne spørger, hvordan får vi Socialdemokratiet til at tiltræde børnekonventionen? Ja, det er et fremragende spørgsmål, Anne. Mange hæftede sig ved, at statsminister Mette Frederiksen i sin nytårstale sagde, at hun havde truffet et valg om altid at være på børnenes side. Men så nåede vi altså bare til den her uge i Folketingssalen, hvor Socialdemokraterne antageligvis endnu en gang vil sige nej til at lade børnekonventionen blive en del af den danske lovgivning på den måde, at man altså kan vælge at tage børnekonventionens rettigheder en til en og sige, de er trådt under fod og lægge sag an, klage over det. Det kan man ikke i dag, fordi de ikke er det, som et fint ord hedder inkorporeret. Og jeg kan ikke forstå, hvordan man kan stille sig op og sige, at jeg har truffet et valg om altid at være på børnenes side, og så samtidig sige, men til gengæld skal det mest fundamentale beskyttelse af børns rettigheder, nemlig børnekonventionen, ikke være en integreret del af dansk lovgivning. Det synes jeg er hykleri.